Det, der fik mig til at søge job her, det var, at for det første, min familiesituation, den blev lidt anderledes. Jeg vil godt være lidt mere sammen med mine børn. Jeg kommer fra en branche, hvor vi arbejdede rigtig mange timer. Første gang, jeg har siddet til en jobsamtale, og så skal gøre det på den måde, det synes jeg var rigtig angstprovokerende. Jeg endte med at komme til samtale nummer 2, og i sidste ende fik jobbet, så jeg må have solgt mig selv meget godt. De første par måneder var jo faktisk meget gode. Jeg også kommer ind til et team, der er rigtig åbne og samarbejdsvillige og hjælpsomme. Altså, du bliver set i øjenhøjde, og det er lige meget, om det er din afdelingschef eller om det er din teamleder. Og jeg er kommet med nogle ting, som jeg ikke kan forstå. Så er jeg blevet taget hånd om det, og så er det ligesom mig, der har fået teten i at få det her fuldt til dørs. Og det er jo også en måde at gro på, at tage noget ansvar over for noget, som du måske ikke har prøvet før. Vi bliver set, og vi bliver hørt alle sammen. Det synes jeg er dejligt. Her føler jeg mig ikke bare som et lønnummer på et whiteboard. Jeg startede med at fiske her for 6 års tid siden. Så bare det at stå derude og bare være mig og naturen, det nyder jeg helt vildt. Så får jeg ligesom min pause og får tømt mit hoved for alt, hvad der overhovedet kunne være.